fart på. Det er godt. Ja, ja. Og så ind, og så begynder vi at give gas nu. Fuld gas. Ja. Og holder noget mere fart på her. Ja, bare kom. Ja, det er godt. Og så ned i anden gear. Ja. Og så her. Nu gasser du. Firehjulstræk, så den kan godt tage det. Her. Så giver lige gas, og kort af gassen, og ind igen. Der, ja. Og så cirka midt i banen. Ikke helt herover. Ikke helt over. Der, ja. Rigtigt. Super. Så gas nu. Ja, ja. Sådan. Bare brug bilen, det er det, den kan.
der gassen her, og så ind der nu, og så giv gas. Og luk bare op for retning. Ja, sådan. Hold de tre gear. Ja, bare kom. Ja. Og så skift ned i anden gear nu. Ja, og så ind med bilen der. Så begynder vi at give gas. Ja. Ja, rigtigt. Det er bare i anden gear her. Så helt over til den der. Så lidt af gassen og ind igen. Ja, og så giver du gas nu. Ja, sådan. Og midt i sporet cirka her. Ja, og der ind. Helt ind til kantstenen. Og så giver du gas. Ting skal man så udnytte, ikke? Jo, ja. Men man skal lige vide, at ja, ja. At det er rigtigt. Der er måske nogen, der har kørt, eller? Hvad siger du? Der er ikke så mange biler tilbage. Nej, de fleste er nok kørt hjem. Ja. Sådan det. Yes. Nå, men tak for det i hvert fald. Ja, selv tak. Tak for turen. Vi er med til det også. Tak for turen.